Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Til at starte med, så er der jo mange af jer, der har undret jer over, hvor fan min video har været. Og det er der flere grunde til, hvorfor jeg ikke har lagt nogen videoer op. Den første af dem er, at rigtig meget af det materiale, jeg havde, det er blevet slettet. Og så har jeg også mistet interessen for at filme tog og sådan noget. Jeg er blevet lidt ældre, og ja, jeg tror bare, jeg er blevet træt af at filme tog, så jeg er sådan lidt med gået over til biler faktisk. Så det er også lidt derfor at lave den her video, for at fortælle, hvorfor jeg ikke har lagt togvideoer op. Det er simpelthen fordi, jeg har mistet interessen, og jeg har mistet nogle togklips, som, ja. Men jeg har overvejet at starte op på på den her YouTube-kanal, så bare med at lave noget bilcontent. Så hvis det er noget, I vil se, så må jeg rigtig gerne give et like, og skrive det i kommentaren, hvis I gerne vil se det. Ja. Så det var egentlig bare en kort video, hvor jeg fortæller, hvor fanden jeg har været, og sådan noget, hvorfor der ikke er kommet nogen videoer. Så hvis I gerne vil se nogle bilvideoer og bilcontent, så må I meget gerne skrive noget i kommentaren og like den her video. Vi kan sige, at hvis den her video får 20 likes og 5 kommentarer, så skal jeg nok begynde at lave bilcontent. Men jeg gider ikke gøre det, hvis ikke der er stemning for det. Fordi jeg lægger rigtig meget arbejde i det. Så ja. 20 likes og 5 kommentarer, så skal jeg nok lave det. Så ja. Tak fordi I så med, eller hørte med, og så må I have det godt, til vi ses igen, hvis vi ses igen.